here. Tina, save Orange. Okay, I'll save him. I'll wait you, Tina. First, we need chicken meat. Cut it out. And chop it finely. It's done. Add a little pepper. And salt. And chili powder. Mix it up. Shape it into heart shape. Okay, done. Flour. Egg.私はサイモン・スプランキを天国に送ったのか、それとも地獄。Er langt nok ned nu? Nej, ikke endnu! Okay, raf ned om du! Okay. Hvor er vi så? Der er et skilt der. Jeg kan ikke nå at læse det. Velkommen ombord, kaptajn. Tak. Kaptajn, cockpittet den her vej. Nå. Goddag, Torben. Hej, Kim. Fedt. Nå, det bliver rigtig spændende det her, hva'? Ja, altså, det er min allerførste gang i et fly. Seriøst? Nå, du er lige blevet færdig med flyuddannelsen, eller hvad? Hvad for en flyuddannelse? Er du ikke uddannet pilot? Nej, altså, det er dig, der er kaptajnen. Det er dig, der skal flyve. Hvad? Nej, jeg kan sgu da ikke flyve. Hvorfor er du så pilot? Det er jeg sgu da heller ikke. Jeg så bare Chiba, jeg søgte medarbejdere, og man ikke behøvede uddannelse og sådan nogle ting, men regnede sgu da ikke med at blive pilot. Kan du ikke flyve så? Bare i dag? Altså, jeg kan ikke flyve. Jeg har ikke engang prøvet at være flypassager før. Hvad skal du så lave? Det ved jeg ikke. Jeg er co-pilot, tror jeg. Hvad er det? Jeg kigger på. Nej, jeg skal nu. Det kan jeg ikke, det her. Fuck nej. Kaptajn, hvad laver de? Jeg tør ikke alligevel. Jeg skal. Jamen, døren er lukket. Vi er klar til afgang. Jeg skal ikke med. Jeg skal. Passagererne er bordet. Vi skal afsted nu. Ja. Nå, men døren er jo fint lukket. Godt klaret, frøken. Vi er klar. Mine damer og herrer, velkommen ombord på Chief Air. Okay, vi er fucked. Altså, vi skal let nu. Kan du seriøst ikke flyve? Nej, altså, jeg har også mega flyskræk. Men altså... Fint, jeg skal nok flyve, altså. Hvor svært kan det være? Der er ikke meget plads. Okay. Der er mange knapper, hvad? Yep. Altså, hvad skal man trykke på? Hvor starter man? Jeg ved det ikke. Altså, sidder nøglerne i? Nej, men jeg tror, den er tændt. Flight 743, I er klar til afgang på bane LN76. Ja, tak. Roger. Skifter. Over. Flight
flight 743. Vil I gentage det igen, tak? Nej. Og lad mig lige være. Jeg har ikke prøvet at flyve før, for helvede. Altså, der er ikke nogen speeder. Okay, jeg har fundet manualen. Det er et ret gammelt fly, faktisk. Hvad med den her? Heller ikke den. Okay, man skal starte flyet med håndtaget i midten af os. I midten? Den der? Ja. Hey, der sker noget! Hey, vi skal lige styre. Det er sgu da meget sjovt, det her. Det var sgu da ikke så svært at være pilot. Ikke så hurtigt, det kan jeg ikke lide. Ja. Hvor er det fedt, det her! Wow! Skal det gå så meget opad? Ja, vi skal op i ordentlig højde. Jeg tror, vi er højt nok oppe. Kan du ikke rette flyet ud nu? Lidt højere. Kan du se, hvor højt vi er? Altså, jeg tror, vi er 50 km over jordens overflade. Er det ikke rigeligt? Lidt endnu, tror jeg. Okay, jeg tror, det er fint nu. Okay, du styrer nu. Nej, altså, jeg kan ikke. Jo, det er din tur nu. Jeg gider ikke mere. Så gør vi det sammen. Okay. Ja. Ja. High five, mand. Sådan der. Bedste piloter ever. Tror du, de kunne mærke det? Er du okay? Undskyld for det, folkens. Der var lidt turbulens, men Alt er under kontrol nu. Hvor skal vi egentlig hen? Det ved jeg ikke. Jeg kan lige gå ud og spørge. Jeg gør det. Okay, du styrer nu. Nej, altså, jeg kan ikke. Jo, det er din tur nu. Jeg gider ikke mere. Så gør vi det sammen. Okay. Ja. Ja. High five, mand. Sådan der. Bedste piloter ever. Tror du, de kunne mærke det? Er du okay? undskyld for det, folkens. Der var lidt turbulens, men Alt er under kontrol nu. Hvor skal vi egentlig hen? Det ved jeg ikke. Jeg kan lige gå ud og spørge. Jeg gør det. Er du okay? undskyld for det, folkens. Der var lidt turbulens, men Alt er under kontrol nu. Hvor skal vi egentlig hen? Det ved jeg ikke. Jeg kan lige gå ud og spørge. Jeg gør det. Altså, de fleste påstår, at vi skal til Paris. Der er så en enkelt en, der påstår, at vi skal til Mordor. Ej, jeg gider ikke til Paris. Kan vi ikke tage et andet sted hen? Jamen altså, det kan vi jo ikke. Altså, folk har betalt for at komme til Paris. Jeg gider ikke til Paris. Det bliver ikke med mit fly i hvert fald. Jo, kom nu. Kim, prøv nu at høre. Vi har vores eget fly. Vi kan tage hen, hvor vi har lyst. Altså, hvor kunne du godt tænke dig at tage hen? Jeg har faktisk altid gerne vil til Hawaii. Fint, så tager vi til Hawaii. Det er derovre, tror jeg.
Beauty sleep. White noise. Flight 743, I afviger fra jeres rute til Paris. Hvad sker der? Ja, tak.